tredje del af Danskvand Productions er taget på tur med min gamle kammerat Martin. Og vi er taget op til nordkysten af Sjælland på et hemmeligt sted. Og vi hoppede i og startede med at lave noget ørredfræs inde på det lave. Altså ligge og kigge efter ørreder inde på helt ingenting til 1,5 meter eller sådan noget. Og ligge og kigge i det tangbælte, der er der. Og vi skiftede lidt til det, og jeg synes ikke rigtigt, at det gav noget, så jeg valgte at gå lidt længere ud på første revle, men så også lidt længere ud igen til sådan noget 3 meters vand eller sådan noget efter første revle. Og der lå nogle fjæsinger, som vi kiggede på, eller jeg kiggede på, og så valgte jeg at sige, at det var ikke i aften, de skulle med hjem. Planen var at fange ørred og eventuelt pighvar. Jeg snuppede et par skrubber og kiggede lidt på nogle af de småfisk, der var. Der var nogle tunger, en del tunger, og pighvar og sletvar, men de var alle sammen lidt for små. Den der tunge er meget lille og nuttet. Men så tænker jeg, at jeg søger videre her på den her revle og kigger. Der var dejligt meget med smådyr i vandet. Jeg tænker, det er små rejer eller sådan noget. Og så lige pludselig undrer mig, at jeg ikke havde set den før, så kommer der så jeg ser en ørred der. Jeg tænker, den er dejligt stor. Og den putter sig ned, og jeg tænker, nu puster jeg ud, og så vil jeg synke ned for at skyde igennem den. Som plejer og synes jeg godt. Det var den ikke helt med på. Og den vælger så ligesom at svømme imod mig, og jeg får heldigvis skudt den sådan, så at spydet går skråt ned igennem den, og jeg får hævet spydet igennem, og så drøner den af og afsted. Og filtrer alle liner ind i stedet. Stadigvæk rimelig meget fart i den, men til sidst fik jeg fat i den og stukket kniven i hovedet på den, og det var helt fantastisk at fange sådan en dejlig stor fisk i sådan noget smuk aften. Er du træt? Nej, det er okay. Så skal du ud igen om 2 timer og fange. Har du brødkød det der? Jeg vil gøre lige ryggrad med brødkød.